sætningen, at hvis man har en anden gradsligning, ax i anden plus bx plus c er lige med 0, så kan man finde en løsning ved først at finde diskriminanten. D er lige med b i anden minus 4ac. Hvis d er mindre end 0, så er der ingen løsning. Hvis d er lige med 0, så er der en løsning, som hedder x er lige med minus b over 2a. Hvis d er større end 0, så er der to løsninger, som hedder x er lige med minus b plus minus kvadratroden af diskriminanten divideret med 2a. Og det ønsker jeg nu at bevise. Jeg har min anden gradsligning. ax i anden plus bx plus c er lige med 0. Og jeg får en god idé at lægge 4a til på begge sider af gangen. Den kommer nu til at hedde, gør det her, 4a gange hele det her ved er lige med 0 gange med 4a. Ved at et tal gange med 0 er lige med 0. Vi ganger nu 4a ind i parentesen, den vil hedde 4a i anden, eftersom der er to a'er, plus 4x i anden, plus bx plus 4a bx plus 4ac er lige med 0. Nu lægger jeg diskriminanten til begge sider. Det kommer nu til at hedde 4 a i anden x i anden plus 4a bx plus 4ac plus b i anden minus 4ac er lige med b i anden minus 4ac. Jeg ved, at det her det er lige med diskriminanten, så skriver jeg bare d. Herover vil jeg reducere, og jeg kan nu bare se, at 4a plus 4ac minus 4ac går ud med hinanden. Den hedder nu 4a i anden x i anden plus 4a bx plus 4a plus b i anden er lige med diskriminanten. Hertil bruger jeg den første kvadratsætning, som lyder således. A i anden plus b i anden plus 2ab er lige med parentes a plus b i anden. Det kommer nu til at hedde 2ax plus b, eftersom at i anden selvfølgelig, eftersom 2ax i anden er lige med 4a i anden x i anden, og b i anden selvfølgelig er b i anden. Her har vi så det dobbelte produkt, da 2 gange a plus og 2 gange b er lige med 4abx. Det hedder nu altså, at 2ax plus b i anden er lige med diskriminanten. Jeg sætter først ved at undersøge, om det her er rigtigt, at hvis det er mindre end 0, så er der ingen løsning. Og det er det, fordi hvis den her er mindre end 0, så vil jeg være nødt til at tage kvadratroden af den, for at få oplyst den her potens, og man må ikke tage kvadratroden af et negativt tal. Dermed har jeg bevist, at den her er sand. Nu vil jeg bevise, at hvis d er lige med 0, så er det her løsningen. Jeg sætter derfor d lige med 0. For at opløse den her potens, der tager jeg kvadratroden af ledet, af begge led. Det kommer nu til at hedde. Jeg tager kvadratroden her. Så vil den hedde 2ax plus b er lige med kvadratroden 0, altid 0. Er lige med 0. Jeg vil gerne have x til at stå alene nu, og derfor så fjerner jeg først b fra den her side ved at minus b på begge sider. Så kommer den til at hedde 2ax plus b minus b er lige med 0 minus b. Plus b minus b er lige med 0 minus b. De her to går selvfølgelig ud med hinanden.
fjerne 2a for at få x til at stå helt alene. Det gør jeg ved at dividere med 2a på begge sider af lighedstegnet. Og den kommer nu til at hedde, du skriver lige derop. De går ud med hinanden de her, så den kommer til at hedde x er lig med minus b divideret med 2a. Og det stemmer. Nu vil jeg gerne bevise den her, at hvis diskriminanten er større end 0, så er det løsningen, og det skriver jeg lige heroppe. Jeg har stadig, at 2ax plus b i anden er lig med diskriminanten. Jeg tager kvadratroden for at oplyse potensen, og den kommer til at hedde 2ax plus b, er lig med kvadratroden af d. Og eftersom der er to løsninger, kommer den til at hedde plus minus kvadratroden af d. Jeg vil nu igen forsøge at isolere x, og derfor siger jeg plus minus, eller så minus er b på begge sider af lighedstegnet. Det kommer til at hedde 2ax plus b minus b er lig med minus b plus minus kvadratroden af diskriminanten. De er to gode med hinanden, så kommer det til at stå alene. 2ax er lig med minus b plus minus kvadratroden af diskriminanten. Og for x til at stå alene igen, så dividerer jeg med 2a på begge sider af lighedstegnet. Er lig med minus b plus minus kvadratroden af diskriminanten divideret med 2a. De her to går ud med hinanden, så alene kommer der til at stå tilbage. X er lig med minus b plus minus kvadratroden af diskriminanten divideret med 2a. Og det stemmer overens med min løsning til at starte med. Så nu er denne også bevist.